alle sammen, og velkommen til den her taste-test. I dag skal vi taste-teste en iskaffe. Vi har en live-aftale i dag. Eller vi er sammen i dag. Måske skal vi have en ting. Ja, og vi har den her vildt gode iskaffe. Og så har vi en iskaffe. Men det er iskaffe. Og der er sådan noget sirup i. Okay, 3, 2, Skål. Okay. Du er god, far! Der er min far, der lavede mig. Duften giver 3 ud af 10. Jeg kan godt lide duften. Ej, 5 ud af 10. Okay, vi kan også lige vise, at vi tester den her. Og så giver jeg smagen. Jeg giver den 8 ud af 10 i det hele. Ej, duften 6 ud af 10. Smagen 8 ud af 10. Ja, jeg tager også 8 ud af 10. Så ja, det var vores taste. Vi skal nok komme til at lave flere videoer i dag, så Vi ses. Hej, hej. jeg kommer også i dag til at se mig og Sandra, så gør vi 3,65. Og købe Ben & Jerry Cookies. Og Du siger en Click Mix. Det var Har en du Click Mix Sour jo. Altså, det er kun måske, vi ved ikke, hvad vi køber, men en af tingene ved vi, at vi køber, det er cookie dough. Og har du Click Mix Sour. Måske. Så ja, Vi ses. derhenne.